Velkommen til Elgiganten Live Black Edition. Mit navn det er Hanna. Jeg hedder Rasmus Smidstrup. Lige præcis, og vi sender live igen her fra vores butik i Tåstrup. Og vi kunne altså godt tænke os at vide, hvor I ser med derhjemmefra. Så skriv det ned i kommentarfeltet her. Til tasterne. Lige præcis. Vi er jo midt i vores Black Weeks i Elgiganten, og vi har jo mere end 2.000 Black Deals til jer derude. Det er altså nogle virkelig skarpe priser, og der er altså også begrænset antal. Så vi kommer til at vise et udpluk af de her Black Deals til vores live nu her. Og siden der er et begrænset antal, så handler det altså også om at være klar på tasterne derude, hvis I vil have de her produkter. Men ellers så kan I jo købe dem hele ugen. Og Rasmus, vi skal lave noget, der er noget mad i køkkenet. Vi skal lave en masse lækker mad, og vi har faktisk en gæst, som jeg præsenterer lige en lille smule senere, som skal hjælpe os med at lave den her mad og vise nogle rigtig fede funktioner for nogle af de fede produkter, vi skal vise. Lige præcis. Og så kommer vi til at have nogle vanvittige live deals, som kun kan købes her i aften. Og det er altså stærkt begrænsede varer, så der handler det altså virkelig om at være hurtig, når vi kommer til de segmenter. Og så skal vi jo selvfølgelig have nogle fede konkurrencer og masse rådgivning og mere. Så og apropos konkurrencer, så har vi jo faktisk haft en konkurrence kørende allerede her op til. Det har vi. Hvor man skulle skrive, at man deltog i den her begivenhed. Og vi skal faktisk trække en vinder allerede nu. Så jeg får en vinder ind fra højre. Eller? Sådan. Og man vinder jo et gavekort til Elgiganten på 2.000 kroner. Det gør man. Det er ikke dårligt. Nej. Udover det, så vinder man også den her bandit. Eller ikke lige den her, men man vinder et forklæde, hvor der står Elgiganten og EPAC på, så det er jo helt fantastisk. Lige præcis. Og vinderen er Rikke Petersen. Kæmpe tillykke, Rikke. Stort tillykke. Du skriver lige en besked til Elgiganten, og så finder vi ud af det med dig. Lige præcis. Og jeg gætter på, at det gavekort på 2.000 kroner helt sikkert kan bruges nu her under Black Weeks, eller nu her til julesalget lige rundt om hjørnet. Det tænker jeg også. Yes. Nu hopper jeg lige op i køkkenet og gør klar. Ja, perfekt. Vi ses her. Vi ses om lidt. Yes. Og så skal I jo huske på derude, at når I skal til at gennemføre jeres køb, når liven er ved at være slut, så kan I med fordel bruge klik og hent, så I kan få det hentet i jeres nærmeste varehus. Det er gratis, og I får en sms lige så snart, at varen er klar til jer. Og så håber vi selvfølgelig også, at I vil stille en masse spørgsmål undervejs. Vi har flere kollegaer, som sidder med derude, klar til at hjælpe og besvare. Og så har vi selvfølgelig også vores live-shopper, som er fysisk ude i varehusene, som også kan hjælpe jer med at besvare på lige de spørgsmål, I har om produkterne. Og så kommer vi jo løbende, eller vi kommer til at samle op på alle tilbudene til sidst. Og men igen det her med begrænset antal, så også være lidt hurtig på knapperne derude. Og så er det det her med, hvordan køber man. Vi kommer løbende til at vise en række shopkoder heroppe i toppen. Det kunne fx være shop 1. Og det skriver I altså ned i kommentarfeltet, og så får I direkte link i jeres Messenger-indbakke, hvor I kan komme ind og købe produktet. Og nu synes jeg altså, at vi skal starte med vores hovedkonkurrence. Det er det TCL 65-tommer TV, der står lige bag mig her. Det har altså vundet lyd og billedets pris for bedste køb i premium-segmentet, så her får I altså et virkelig godt tv for pengene. Og det eneste, I skal gøre for at deltage i konkurrencen, det er simpelthen bare at svare på spørgsmålet, der hedder, hvor mange Black Deals har vi i Elgiganten? Er det 350, 700 eller plus 2.000? Skriv det her ned i kommentarfeltet, så er I altså med i konkurrencen om at vinde det her super fede tv. Og nu synes jeg altså, at vi skal høre lidt mere om det her fede tv. Og jeg er nemlig så heldig, så jeg har fået min kollega Allan med her i dag. Og Allan, du er jo varehuschef på Fisketorvet. Korrekt. Og kan du ikke fortælle lidt om det her lækre TCL TV? Jo, først og fremmest så synes jeg, det jo igen er vigtigt at sige, at den lige har vundet en pris nærmest i sidste uge for bedste tv i sit egen klasse. Noget af det, som TCL gør sindssygt fedt, det er deres opdateringshastighed på tv'et. Den har 144 Hz, som gør, at den er både fed til gaming, den er fed til sport, den er fed til film, der går rigtig hurtigt. Så virkelig et konge-tv. Ja. I forhold til sådan en opkobling derhjemme, jamen så kommer den med Google TV. Det gør, at den nærmest samarbejder med alt. Det vil sige, vil du se fra din telefon, vil du streame eller lignende, jamen så kan du sådan set bare køre det op. Udover det, så er det et QLED-TV for kunden derhjemme. Jamen så gør det egentlig bare, at den er langt stærkere i lysstyrke, og det gør, at farverne bliver gengivet langt bedre, og du egentlig bare får en fantastisk oplevelse derhjemme. Så klasse TV. Ja, det er godt at høre.
Og så herover så har vi jo flere Samsung The Frame TV. Ja. Og det her er jo et design, der skiller sig væsentligt ud fra andre TV. Hvad er det helt konkret? Ja, altså vi plejer nede i butikken at sige, at det er den, hvor mand og kone nemmest kan blive enige om, hvilket tv de skal have derhjemme. Fedt. Der er en super fed film, der ligger her på. Det vil sige, at genskæret er ikke særlig skarpt på den. Det vil sige, at du kommer ikke til at få noget lysindfald, der rammer selve billedet. Det gør også, at den har en super fed funktion, den her billedfunktion, så det ligner et rigtigt billede derhjemme på væggen, så du kan egentlig sætte den sammen med en masse fotorammer ved siden af. Det bliver flot. Det kan det i hvert fald være. Det har jeg set eksempler på. Udover det, jamen, så kan man jo skifte de rammer her, som sidder her. Nu har jeg valgt kun at sætte 2 på, så man ligesom kan se, at tv'et også bare er flot i sig selv, hvis man ønsker det. Ja. Men de her rammer kan skiftes og er i flere forskellige farver. Ja. Bare lige for at tage sådan kvaliteten af tv'et, det er jo ikke kun et design-tv. Det kommer også med 120 Hz og er sindssygt fedt tv også, så det er ikke bare kun design, det er også et topfedt tv. Ja, fedt. Og det er jo også vigtigt lige at sige her, at hvis man køber et Samsung The Frame TV, så kan man altså også spare 50% på rammerne, man kan købe til. Så udover at spare penge på tv'et, så kan I altså også spare penge på rammerne. Ja. Og Allan, nu skal vi jo hen til et lidt andet tv her. Det er jo en væsentlig anden størrelse. Hele 98 tommer. Og er det her drømmen om biografoplevelsen derhjemme? Det er i hvert fald helt vildt, at man nu kan få et 98-tommer til den her pris. Ja. Det er virkelig vildt. Det havde man ikke set for bare et par år tilbage. Nej. Der er lidt af det samme som det TCL-TV, vi lige har kigget på. 144 Hz, Google TV, så sindssygt stærkt TV. Det, jeg synes, der er vigtigt at sige her, det er jo, at FIFA-drømmen er jo nok det her. Den kommer med to indgange med 2,1 HDMI, det vil sige, at den passer perfekt til din PlayStation, Xbox eller lignende, og kan køre den opdateringshastighed, som du gerne vil have, når du gør det. Så både til gaming, film og hvad der nu ellers skulle være. Det kunne være en landskamp. Det kunne det være. Det er der nogen, der vil se. Ja, præcis. Ej, men det er fedt. Og kassen på det her 98-tommer TCL-TV, det var altså 88 kilo, og selve tv'et 55 kilo. Så hvis I ikke lige kunne tænke jer at tage traileren med ned i varehuset, så har vi altså også en service, hvor at vi leverer og installerer tv'et. Så det er altså værd lige at huske. Og nu får I nogle priser på tv her, og inden jeg lige nævner de priser, så vil jeg bare sige, nej, vi skal snakke om lyd også. Ja da. Jeg har da forberedt det også. Ja, præcis. Ja. Ej, men vi kører nogle priser. På det her 65-tommer TCL-TV, der står det altså lige nu til 8.499 kroner. Du sparer altså 10.500 kroner. Det er altså en virkelig skarp pris for det her tv. Det er at skrive shop 2 nede i kommentarfeltet, så er der direkte link i Messenger. Og så havde vi jo flere The Frame TV, og blandt andet 65-tommeren, den står altså lige nu til 9.990 kroner, og der sparer du altså 5.009 kroner. Det er shop 6 i kommentarfeltet, og ellers så kan du også se de andre shopkoder for de andre størrelser. Og sidst men ikke mindst herover, så havde vi jo TCL 98 tommer, som næsten er lige så højt som mig her. Og det koster altså kun 14.999. Det er altså en sindssyg black deal pris, og I sparer altså 15.000 kroner. Det er shop 7 i kommentarfeltet. Og Allan, nu nævnte jeg jo lige lyd tidligere. Ja. Nu skal vi snakke lidt om lyd, fordi det er jo en ting, der er rimelig vigtigt at snakke om, når man også snakker om de her tv. Og hvad er det lige, der er sket med lyd på det sidste med de her tv? Jamen, vi vil jo gerne have tyndere og tyndere tv derhjemme. Det er jo et flot udtryk, når man smider dem op på væggen, eller når man har dem stående derhjemme. Og det er jo klart, at når man gør tv'ene tyndere og tyndere, jamen, så bliver der mindre og mindre plads til lyden i tv'ene. Og sådan set det vigtigste er, at de fleste de kommer med bagudvendt lyd. Ja. Det vil sige, først så skal vi sende lyden ind i væggen, og så derefter ud til kunden. Og det er ikke særlig godt til tale eller den gode oplevelse derhjemme. Nej, det kan jeg godt se. Og hvis vi så går over til her, jamen, har vi ikke snakket om den? Vi kan stille eventen igen, hvis det er. Ja, præcis. Det var JBL-baren hernede. Yes. Hvis vi tager fat i soundbaren her, jamen så er det sådan en standard, rigtig god soundbar. Du kan connecte den direkte med din telefon, du kan køre den til tv, du kan vælge at køre Spotify eller lignende,
Og igen, vi vil jo gerne have lyden ud mod os, når vi sidder der, så derfor er det super, super fedt. Lige præcis. Og hvis vi så går herover til The Frame TV'ene, så er der jo noget meget anderledes, jeg kan se her fra den anden soundbar. Ja, igen har vi en testvinder. Det er jo klart, at når vi gerne vil have et super flot udtryk, så vil vi jo ikke have sådan en kæmpe soundbar, som vi har kigget på her før. Der vil vi gerne have noget, der er strømlignet op langs væggen. Og igen, altså den er ikke meget mere end en centimeter tykkere end selve tv'et, og med en super, super fed effekt. Så yes, flås i flere farver og så videre, så man kan få det til at passe med tv'et også. Lige præcis. Og vi snakkede jo tidligere om biografoplevelsen herover, og med det her kæmpe store tv, så skal der jo vel også bruges noget sindssygt god lyd. Og hvad har vi hernede? Jamen her har vi vores JBL-bar, som kan lidt mere. Det er virkelig oplevelsen derhjemme. Der skal selvfølgelig, hvis der er plads til tv'et, jamen så må vi også have plads til den fede oplevelse på lyden. Lige præcis. Det, der sådan er lidt exceptionelt ved den her, det er, at vi kan tage enkelthøjtalerne af her. Ja. Så kan vi stille dem ned bag ved sofaen, og så har vi surround sound derhjemme. De trådløse kører op til 6 timer, så det skal virkelig være en lang Avatar-film, hvis ikke den skal kunne trække den. Så super fed. Ja. Fedt. Jamen, dejligt at blive lidt klogere på tv og lyd. Vi ses om lidt, når du skal fortælle mere om computer. Det gør vi. Fedt. Og for at køre lidt priser her, så har vi, det var den her JBL-bar 300. Den står altså lige nu til 2.499 kroner, hvor du altså sparer 500 kroner. Det er Shop 8 i kommentarfeltet. Og så var det den tynde Samsung S811B soundbar, vi har her. Og den står altså lige nu til 3.222 kroner, hvor du sparer 1.767. Det er Shop 9 i kommentarfeltet. Og sidst men ikke mindst, så var det jo den her biografoplevelse med JBL Bar 800. Og den står lige nu til 4.990 kroner, og der sparer du altså 2.509 kroner. Det er Shop 10 i kommentarfeltet. Og nu skal vi bevæge os ovenpå i køkkenet, og det jeg bare lige vil nævne, det er, at hvis nu I kunne tænke jer at spare endnu flere penge på jeres køb, så kan I altså nu her under Black Weeks i Elgiganten spare yderligere 500 kroner på jeres køb ved oprettelse af mobilabonnement med CBB, Telenor eller UC. Det vil altså sige, at I kan spare totalt op til 1.500 kroner, og det kan være ved køb af computer, hvidevarer, tv, mobil, altså you name it, det er det hele. Og det eneste, I skal gøre, det er bare at tage fat i en medarbejder i jeres nærmeste varehus, og så vil en af mine kollegaer hjælpe jer med at spare penge på jeres køb. Og så skal I jo også lige huske, at vi har den her konkurrence på TCL-TV'et til 65 tommer tv, og det eneste, I skulle gøre, det er bare at skrive, hvor mange Black Deals har vi i Elgiganten lige nu. Er det 350? Er det 700? Eller er det plus 2.000? Skriv ned i kommentarfeltet, så kan I altså stadig med i konkurrencen her. Nå, nu er vi ved at nærme os køkkenet, men hvor ser folk med derudefra? Jeg tror faktisk, vi har folk med fra hele landet. Der er Herning, Vejle, Nordsjælland, Viby, Bornholm endda. Fedt. Godt, I ser med derude. Og nu skal vi nemlig i gang med noget rigtig, rigtig fedt. Woohoo! Det er noget, vi har glædet os til. Det er nemlig noget, vi har glædet os til. Det er sådan højdepunkterne for de her live, synes jeg nærmest. Lige præcis. Det er vores vilde live deal, som I kun kan købe her i aften. Og det er jo stærkt begrænset, så hvis I skal have det her, så er det altså at slå til med det samme, så I kan få sikret det her. Men her har vi altså Kenwood dekorationssæt. Og der er alle mulige lækre ting at sige her. Det er ligesom, man godt kan lide at lave kage. Ja, lige præcis. Ja. Det er skraber til frosting, der er forskellige... Kæmpe tylsæt. Lige præcis. Lige præcis den, den du kunne tænke dig. Paletknive. Der er sådan en præcisionsskærer. Og 360 graders plade her. Så det er altså perfekt nu her til julebag og til jeg ved ikke hvad. Lige præcis. Det kan altså blive jeres for kun 99 kroner. Det koster normalt 999 kroner. Det er en sindssyg besparelse. Det er 90%, så det bliver ikke vildere end det. Og I skal skrive shop KW i kommentarfeltet, så kan det her altså blive jeres. Og husk, det er altså stærkt begrænset, så det er altså med at slå til med det samme. Og hvis I oplever, at I ikke kan købe det, så er det altså simpelthen, fordi det er udsolgt. Så det er om at slå til lige nu. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Og Rasmus, Ja? nu skal vi jo have gang i noget her i køkkenet. Nu skal vi i køkkenet. Ja, hvad skal vi lave? Jamen, eller hvad skal du lave? Jeg skal lave nok den mest populære opskrift, jeg nogensinde har lavet.
Og den er populær, fordi den er super nem, og den er super lækker. Vi skal lave æltefri mysliboller. Og jeg går bare lige hurtigt igennem, hvad vi gør. Jeg har en lille smule gær her, som jeg lige smuldrer ned i skålen. Så har jeg noget vand. Og det her gær, det skal bare lige hurtigt opløses. Og så er der et par enkelte ingredienser, der skal i. Og det fede ved den her opskrift, synes jeg, det er, at man ikke behøver at røre den med hænderne på noget tidspunkt. Det tænker jeg, der er flere, der vil sætte pris på derude. Jeg kommer lidt creme fraiche i. Man kan også bruge lidt neutral yoghurt, hvis det er det, man har. Så skal der lidt honning i. Cirka en spiseskefuld. Og så skal der lidt olie i. Også cirka en spiseskefuld. Så skal der lidt salt i. Og lidt mysli. Og det skal bare lige have lov til at blive blandet rundt. Kan I se det derude? Altså indtil videre rimelig nemt, ikke? Så skal der mel i. Og vi går efter sådan en tyk, sådan grødagtig konsistens. Så det skal ikke være sådan en helt hård dej, der skal ud og æltes på bordet. Den skal bare være sådan lidt grødagtig. Jeg hælder lige sidst der melet i her. Og så ser vi, om vi ikke får sådan en god konsistens. Og når den her dej, den er bredt sammen, så skal der låg på, og så skal den på kølen natten over, sådan cirka 8 timer. Så hæver dejen. Det er en koldhævet dej. Og så har man altså bare de lækreste boller dagen efter. Så skal de bare i ovnen i sådan cirka 15 minutter. Jeg har selvfølgelig, fordi det er jo et tv-køkken, så har jeg selvfølgelig snydt lidt. Så vi har faktisk en dej her, som har stået og hævet. Den er blevet godt stor. Og nu lader vi ligesom om, at det er morgenen efter, ikke? Og at vi skal have klattet dem her ud. Jeg skyller lige skærene her under hanen, bare så dejen slipper lidt nemmere. Og som jeg sagde, man behøver så ikke røre den her dej med hænderne. Så tager man bare sådan nogle klatter her, bum, klatter den ud, og så skal det i ovnen. Og nu vi taler om ovn, så har jeg også teaset lidt for, at vi har en ekspert med i studiet i dag. Og det er Kasper. Kasper, han er kok, og du er Bosch-ekspert. Fuldstændig Og korrekt. mens jeg lige står og klatter den her dej ud på bagepladen, kan du så ikke fortælle lidt om den her ovn, som vi skal bruge i dag? Jo, vi skal jo bruge den her serie 8 Action Line ovn, som har dampskud. Faktisk er det en fulddampovn, hvor vi har vandbeholderen herinde bag ved displayet. Så det er super nemt at fylde op. Den sidder der. Og så har vi forvarmet ovnen, og så giver vi dem et dampskud, sådan en steam boost funktion, vi har fået her på de nye ovne. Det vil sige, at ovnen er forvarmet, og så er dampskuddet det er klar til, når du er klar med bollerne der, så får de et ordentligt skud damp til en start de første 3 minutter, sådan så de rigtig hæver og bliver flotte, gyldne, dejlig sej, krumme og så videre. Ej, hvor lækkert. Og nu snakker du lidt om, hvad er forskellene, eller hvad er fordelene ved at have sådan en dampovn her? Hvad kan den? Hvad kan man bruge den til? Jamen, altså, den kan man bruge til sindssygt mange ting. Det er som sagt, det er en fulddampovn, så der har du egentlig alle de der dampskudsfunktioner. Du kan bruge det til genopvarmning. Der er faktisk også hævetrin på, sådan så du kan, hvis du ikke har natten over til at hæve de boller, så kan vi lige få en halv time herinde ved 40 grader. Vi kan godt afsløre, at den her dej, den var ikke hævet så meget for 20 minutter siden, så vi var lige nødt til lige at booste den lidt, og det virkede. Ja. Så, og så er den jo, så kan du også bruge den til fulddamp. Vi har en, funktion nu, hvor du kan dampe helt op til 120 grader. Ja. Spare en masse tid, få en masse vitaminer og mineraler stadig gemt i maden. Faktisk. Så det vil sige, at du kan lave ris i den her ovn? Ja, kvarter ved 110 grader. Og det fede er, opskriften er derinde, så du skal ikke rende og huske på det heller. Det er helt genialt. Nu er bollerne ligesom klattet ud her, og jeg har altså ikke rørt med hænderne endnu. Så åbner vi bare lige her. God varme på her. Og hvad siger vi så? Så trykker du egentlig bare på dampskuddet der. Må jeg gøre det? Det må du i hvert fald. Fedt. Således. Så nu bliver der altså dampet derinde for fuld smadret. Man kan ikke se det. Nej, den er så varm, så du kan ikke se, at det fortætter sig derinde. Men der er fuld smæk på dampen derinde. Hvor er det fedt. Så går der cirka et kvarter, så er der altså friskbagte boller. Og den her kombi dampovn, den kan du lige nu få til en klubpris. Normalt så koster den 23.999, men i aften kan du altså få den til klubpris for 11.999. Det er rimelig mange penge sparet. Så måske skulle du overveje, om det er nu, der skal en ny ovn til. Det er det nemlig. Og også en vigtig pointe at sige, det er jo også, at den her pris, den er altså sat i gang lige nu til den her live. Yes. Så det er altså en splinter ny black deal, vi har fået til jer derude.
Og I skal jo huske, at I kan købe de her Black Deals hele ugen, indtil de er udsolgt. Så det er bare med at købe derude. Og I kan jo også med fordel vælge klik og hent, når I skal foretage jeres køb. Det er gratis, og så kan I hente det ned i jeres varehus, når I modtager en sms-kode. Og så stadig husk, at I kan være med i hovedkonkurrencen om vores 65-tommer TCL-TV. I skal blot besvare spørgsmålet med, hvor mange Black Deals har vi i Elgiganten. Er det 350, 700 eller plus 2000? Nede i kommentarfeltet her, så kan I altså stadig være med i konkurrencen. Og nu skal vi hen til min gode kollega Allan igen, fordi nu skal vi jo nemlig snakke om computer, Allan. Ja. Og der er jo 4 forskellige computer, der er med her i dag. Det er jo 4 af vores mest solgte computer. Og hvis vi starter med den Samsung-PC, du holder i hænderne der, hvad er det så det for en? Jamen, det er jo en computer, som passer til de gængse og basale behov derhjemme. i3-processor, som gør, at vi kan klare de dagligdagsopgaverne derhjemme. Om det er mail eller hvad man nu ellers skal bruge den til. Man kan også sagtens arbejde lidt i Word, hvis man har behov for det. Så den passer til rigtig, rigtig mange som standard fin computer. Ja. Fedt. Og den næste PC, vi har med hernede, det er jo også en 15,6 tommers, og den koster jo lige cirka 1.000 kroner mere. Men hvad får man så som kunde, hvis man køber den der frem for den anden? Jamen, du får faktisk en opgradering på nærmest alle parametre. Du får en bedre processor, du får lidt hurtigere RAM på computeren. Udover det får du et bagbelyst tastatur. Og sidst men ikke mindst, jamen, så har du også Rapid Charge i den, så den oplader noget hurtigere, end de gængse computer gør. Og så den vigtigste ting, ikke? Ja. Den kommer med et blue light filter. Okay. Det er ikke alle, der ved, hvad blue light er. Nej, jeg skulle lige til at sige, hvad er det? Jamen, vi bruger jo vores skærme rigtig, rigtig meget i dag, om det er telefon, eller om det er tv, eller om det er computer. Og det her blue light er ikke sådan rigtig godt for øjnene, og der har den et blue light filter, der sidder i computeren, som simpelthen beskytter dine øjne, som nok er noget af det vigtigste i dag. Det må man sige. Det vil man da sætte pris på. Ja. Okay, fedt. Og så skal vi jo videre til den her Asus VivoBook, og der ved jeg især, at skærmen er spændende at fortælle lidt om. Absolut. Hvad er det? Absolut. Jamen, den kommer jo med OLED-teknologi. Nu snakker vi før om QLED nede på tv'en nedenunder, og der er mange termer. Men OLED gør simpelthen, at man kan slukke for skærmen. Det vil sige, at den opnår den rigtige sortbalance. Man kan ikke få bedre sort end slukket. Udover det, jamen, så gengiver den farverne fuldstændig fantastisk, fordi den simpelthen kan mere på det. Udover det, så er det jo en fantastisk computer. Altså, du får en i7'er, du får 512 gigabyte på lagringen, så til prisen fuldstændig fremragende computer. Fedt. Og der er også blue light. Der er ikke blue light. Der er ikke blue light. Nej, det er på den næste, vi skal snakke om. Lige præcis. Det er, der har vi en Yoga Slim 6. Ja. Og som navnet indikerer, så er der jo værd at snakke lidt om størrelsen her, er der ikke? Jo, altså jeg synes jo, der er super mange ting at snakke om, men den er jo perfekt til at tage med frem og tilbage, om det er arbejde og lignende. De andre, det er 15,6, det kan man sagtens slæve på, men 14 er trods alt super lækkert at kunne tage med frem og tilbage i forhold til størrelse. Ja. Her der er vi gået over i en AMD i processoren i stedet for. Sådan set det samme som Intels i7, så du får fuld power på tingene. Du får fast charge igen. Så får du det, som vi ikke har i nogen af de andre. Du får frontvendte højttalere. Okay. Og det vil folk tænke, jamen hvad er det? Ja, hvad kan det? Jamen ovenpå alt det her med Teams-møder og alt muligt andet, jamen så er det super lækkert i forhold til, når man sidder på et kontormiljø eller i skolen, at man kan sidde og deltage aktivt online og lytte ordentligt til det, der kommer. Udover det, jamen så når vi laver så meget online, jamen så kan vi egentlig også mekanisk slukke ned for vores webkamera på computeren. Smart. Det er heller ikke en dårlig funktion. Det er det absolut ikke. Nej, præcis. Og hvis vi lige hurtigt kører nogle shopkoder her og priser, så på den første, Allan viste Samsung Galaxy Book 2, så står den altså lige nu til 2.888 kroner, hvor du altså sparer 3.111 kroner. Det er shop 12, og så kan det altså blive din PC til en sindssygt skarp pris. Så var det Lenovo Slim 3 hernede til 3.999 kroner, og her sparer du altså hele 2.000 kroner. Det er shop 13. Så var der Asus VivoBook, som vi har til Black Deal, 4.999 kroner, og her sparer du altså hele 4.000 kroner. Det er shop 14, og så kan det altså blive din. Og sidst, men ikke mindst, så var det Yoga Slim 6 herover
som står til 5.799 kroner, og der sparer du altså 2.200 kroner. Og det er shop 15, du skal skrive, så bliver det din. Og nu skal vi skyde en ny konkurrence i gang. Det er den her Sonos Beam 2. generations soundbar. Og det er altså en soundbar, der giver krystalklar lyd, uanset om det er musik, du streamer, om det er film, du ser, eller om det er videospil, du spiller. Og den har altså en kraftfuld processorchip, og giver den her rumfyldende lyd, som I kender fra biograferne. Og den kan derudover også betjenes med stemmestyring via Siri, Alexa og Google Assistant, som I kender. Og det eneste, I skal gøre for at vinde den her, det er simpelthen bare at skrive Sonos nede i kommentarfeltet, og så kan det altså blive jeres. Den koster normalt 3.649 kroner, og vi har den altså til Black Deal til kun 3.199 kroner. Så hvis ikke du er den heldige vinder af den her, så husk på, at du kan altså stadig købe den til en skarp Black Deal derude. Sonos nede i kommentarfeltet, så kan det altså blive din. Og nu skal vi jo videre over i køkkenet og se, hvad det er, gutterne har gang i her. Vi har gang i noget rigtig godt, kan jeg godt afsløre. Fedt. Vi bevæger os lige lidt herover af. Kasper, kan du ikke forklare, hvad er det, vi skal lave nu? Jamen, jeg tænker, vi skal have lidt, lidt kylling og, lidt pomfritter. God menu. God menu. Jamen, klassiker. Airfry, fordi alle vil have airfry. Så der har vi selvfølgelig puttet i alle de her serie 8 action line. Så der er simpelthen airfryer indbygget i den her ovn? Ja, du slipper for at have en stående i skabet eller på bordet, eller hvad det er. Du har den derinde. Det er smart. Så jeg har egentlig bare marineret noget kylling i lidt barbecue chili, lidt peber. Vi har lidt fritter her. De har fået bare lige en spiseskefuld olie. Ja. Forvarmet ovnen, og så skal de bare have et kvarter. Det er det. Smart. Og kan du ikke, mens vi lige forbereder det her til ovnen, kan du ikke forklare, hvad er det forskellen på almindelig varmluft, som de fleste nok kender, og så airfry? Hvad er det forskellen er? Altså hos os, der er det et separat program. Ja. Og det er, at der er lidt mere smæk på propellen inde bagved. Ja. Der er åbnet for, jeg ved ikke om du kan mærke her, der er åbnet for spjældet, så den fugtige luft kommer ud, så du får de her super sprøde ting. Ja. Og så er der tændt for grillelementet, så vi får en god farve på. Og så vigtigst af alt, den har du liggende derovre. Det er airfry-bakken her, vi har med huller i, som gør, at luften kan passere igennem. Smart. Og så er det simpelthen et dedikeret program, der hedder airfry. Ja. Jamen skal vi ikke bare få det ind? Jo, lad os få det ind. Og nu er vi ved den her ovn, som vi kan tale lidt om, og er der andre fede funktioner ved den her ovn? Er der nogle ting, du gerne vil fremhæve? Jamen, der er jo sindssygt mange fede funktioner. Ja. Altså, de er jo spækket til med funktioner med varmluft, 4D varmluft, så du kan bage flere niveauer. Nu har vi kun en enkelt plade inde der, men vi kunne bage 4, hvis det var. De er så smarte, at de kan gå på nettet, koble det til Home Connect, vores app. Så kan du styre dem fra telefonen, du kan faktisk tale til dem. Ja. Der følger sådan et, 3-punkts stegetermometer med, som er super præcist, og i stedet for, at du får at vide, hvor lang tid maden har været i ovnen, så ved ovnen, hvornår maden er klar. Det er så der er sindssygt mange fede funktioner ved de her ovne her. Nogle af dem har bagesensor og så videre, men det er virkelig fedt. Så altså en ovn fyldt med lir? Jamen det er det bedste, vi har hos Bosch. Og den kan du selvfølgelig også købe. Og normalt, eller i aften til den her Black Deal, der kan du altså få den til 7.999, og du sparer 6.000 kroner, og du skal skrive shop 16 nede i kommentarfeltet. Og det var altså 7.999 for den her virkelig fede ovn. Meget skarp pris. Det må man sige. Ja, lige præcis. Det må man sige. Og nu når vi står her i dette køkken, så er det jo værd at nævne, at du lige nu kan spare 50% på dit nye køkken. Vi har nemlig i Elgiganten en række super fede og flotte køkkener fra Epoch, og det er altså i super høj kvalitet. Der kommer altså 35 års garanti på Epoch køkkener. Det vil sige, at du har altså virkelig lang garanti på de her køkkener. Og vi tilbyder køkkener i mange prisniveauer og farver, og du kan altså vælge mellem 10 køkkenserier, 10 forskellige køkkenserier. Og vi står jo blandt andet i et af dem her. Og vi kan lave lige den løsning, I har lyst til. Og vi har så mange forskellige hvidevarer, som I kan se, så vi tilpasser det til jeres ønsker og drømme. Du kan få 3 ovnøster. Lige præcis. Kæmpestort hvidevaresortiment, så vi skal nok lave den helt perfekte løsning til dig. Så hvis du drømmer om et nyt køkken derude, så kan du altså lige nu spare 50% på Epoch-køkkener. Og du kan altså booke et køkkenmøde med vores super gode køkkenkonsulenter, hvor de nok skal hjælpe med at sammensætte dit drømmekøkken. Så det er blot at skrive køkken i kommentarfeltet, og så kan du altså simpelthen få 50% på Epoch køkkener under Black Deals, under Black Weeks. Så slå til køkken
Og så skal I nok få et rigtig godt køkkenmøde. Det er selvfølgelig gratis, skal jeg lige huske at sige, så helt uforpligtende og gratis. Jeps. Det kan vi lide. Fedt. Og nu, Rasmus, så skal vi jo videre til det segment, vi elsker. Yes! Det er vores live deals. Live deal. Og Det er sådan en bandit her. hvis du lige demonstrerer, simpelthen. Det er en Logik håndmixer, og vi kan jo huske fra vores sidste live, at I var altså helt vilde med den her håndmixer. Så nu har vi taget en ny håndmixer med til jer, og den står normalt til 249 kroner, og den kan I i aften altså købe til kun 59 kroner. Det er bare billigt. Det er bare billigt. Og der er selvfølgelig 6 niveauer. Der er boost-funktion. Lige det, man skal bruge. Lige det, man skal bruge. Lige præcis. Så hvis I skriver shop HM i kommentarfeltet, så kan det her altså blive jeres håndmixer for kun 59 kroner. Husk, det er stærkt begrænset antal, så det er altså med at slå til lige nu, hvis det er, I skal have den her. Den er jo perfekt til julemaden, der skal laves lige om lidt, måske desserter og så videre. Yes. Yes. Lige præcis. Nå. Og nu skal vi jo videre Nu over. bevæger vi os lidt videre i Ja. den anden afdeling. Nu skal vi over og snakke om støvsuger. Støvsuger. Og Vi har nogle fede støvsuger her. Vi har jo en robotstøvsuger her, ikke? det har vi nemlig. Og det er jo 2 i 1, fordi der er jo også mobbefunktionen med her. Men det er altså en Dream D10S Plus robotstøvsuger, vi har her. Den har en super stærk sugeevne, og så medfølger der den her vandtank på 235 ml. Så den kan også mobbe jeres gulve. Og den har den her selvtømmestation, og har altså et filter, som fanger 99,5% af de små partikler, som vi ikke kan se. Og der er altså det her laser AI, som sikrer, at robotten den kan opdage og genkende objekter rundt i rummet, og så optimere den ydeevnen baseret på det. Den har altså 280 minutters brugstid, så den kan altså virkelig få kørt et par omgange i huset. Og derudover så kan I også tilpasse støvsugningen via Dream-appen, og der kan I altså vælge no-go-zoner eller et eller andet i hjemmet, hvor den ikke skal støvsuge, og så kan den selvfølgelig også stemmestyres denne her. Og den koster altså kun 2.999 kroner. Her sparer I altså 1.000 kroner. Det er shop 17, og så kan den her Dream støvsuger blive jeres. Og fra den ene robotstøvsuger videre til den næste. Det er toppen af poppen, det her. Det her er nemlig toppen af poppen. Det er det ypperste af robotstøvsuger, og det her er altså Roborock S8 Pro Ultra robotstøvsuger. Og den har både laser og sensorer, som kan beregne den mest effektive rute, og så sikrer den altså ligesom bare hurtig og grundig rengøring hver gang. Og der er tømmestation her, og den har også mobbe, og der er altså vandtank her. Og derudover har den her også, der hvor den afleverer vandet, den her er derfor helt automatisk. Og, Det er virkelig smart, det her. det er nemlig rigtig Virkelig smart, fordi den kan nemlig også selv rengøre sin mobbe efterfølgende. Det vil sige, at man skal ikke selv hen og tage mobben ud og rengøre osv. Det klarer den altså helt selv. Det kan jeg mærke, at jeg godt kunne tænke mig. Ja, lige præcis. Og derudover, når den så mobber gulvet, så har den her funktion med, at den ligesom kan løfte mobben, når den registrerer gulvtæpper, sådan så den ikke lige kommer til at vaske et gulvtæppe. Så du ikke har et plaskvådt gulv til. Lige præcis. Det er meget dejligt. Og det registrerer den altså helt automatisk. Så den kan altså både støvsuge og mobbe på samme tid. Det er altså virkelig, virkelig smart. Derudover så har den også nogle specielle børster, som den kan fjerne dyrehår eller grovere snavs på gulvet, uden at, ligesom at tilstoppe i den. Og det er altså virkelig en super fed robotstøvsuger. Det ypperste. Og den har vi altså fået til en black deal nu her i aften til den her live og ugen ud. Og det er altså 8.222 kroner. Du sparer altså 1.777 kroner. Så den er lige kommet, så det er altså nu, I skal slå til. Det er shop 18 i kommentarfeltet. Og så skal vi til de mest farverige støvsuger i byen. Ja, lige præcis. Fra robotstøvsuger til de her ledningsfrie støvsuger. Og det her, det er Dyson V8 Absolute. Og det er sådan en 2-i-1 funktion. Den kan løsnes på midten her, og så kan I altså få, ja, lige præcis, så får I altså den her mindre støvsuger, så I kan komme ned i sofaen eller i kroge og alt sådan noget. Og den har altså et virkelig avanceret filter og kraftfuld sugeevne, så den fanger altså rigtig meget skidt.
Og der er 2 forskellige rengøringsindstillinger, så der både er almindelig støvsugning, og så er der til de lidt mere beskidte overflader. Der er altså 40 minutters brugstid her. Og den koster altså 2.890 kroner. Du sparer 900 kroner. Det er Shop 19 i kommentarfeltet. Og Så skal vi over til storebroren, ikke? det her er nemlig storebrugeren. Det er Dyson V12 Detect Slim Absolute. Og den vejer utrolig lidt. Meget lidt. Meget lidt. Virkelig, virkelig fint. Og mundstykket her, det glider lettere over gulvet end på mange andre ledningsfri støvsuger. Og selv på trods af den lave vægt, så har den altså stadig masser af sugekraft. Og hvis du prøver at trykke på knappen der, så er der altså det her oplyste rengøringshoved. I kan se, det er sådan et grønt, hvis du trykker igen. Jeg trykker igen. Så er det det her grønne lys hernede. Og det får altså øje på de mindste støvpartikler. Så det er altså virkelig en effektiv støvsuger her. Og forskellen fra V8'eren til V12, det er også det her med, at her behøver du ikke at holde tændknappen inde. Det er bare tryk, og så kører den, hvor herover så skal du lige holde den inde hele tiden. Og der er altså 60 timers brugstid på V12'eren, hvorimod V8'eren kun havde 40. Så det her er virkelig en virkelig god Dyson støvsuger. Og den koster altså lige nu kun 4.190 kroner, hvor du sparer 1.000 kroner. Super skarp pris, og det kan altså blive din Shop 20. Så er det en god støvsuger på vej hjem til dig. Og fra støvsugersnak, så skal vi videre til at trække en konkurrencevinder. Yay! Den første konkurrencevinder. Det glæder vi os altid til. Det gør vi nemlig. Og hvad er det, man kan vinde her? Jamen, det er jo den her Sonos Beam anden generations soundbar. Og den koster normalt 3.649 kroner, og vi har den til Black Deal til 3.199. Og der kom en vinder ind her. Jeg har lige fået en vinder. Rasmus, vil du ikke? Skal jeg bare sige det? Jeg synes, du skal fyre løs. Vil have en trummevirvel ude i stuerne? Det er Gitte Dam. Kæmpe stort tillykke, Gitte. Stort tillykke. Og til jer, der desværre ikke vandt den her Sonos soundbar, så husk på, at I kan jo købe den ugen ud til vores Black Deal-pris. Og Jeg hopper over i køkkenet igen. du hopper over i køkkenet, så ses vi igen om lidt. Ja. Perfekt. Gitte må gerne lige skrive til os. Gitte, husk, at du lige skal skrive en besked til os selvfølgelig, så vi kan få fat på dig, og så kan du få den her hjem. Nå, fra en konkurrence, så synes jeg, at vi skal gå videre til den næste. Fordi her kan man nemlig vinde enten Go Dream 4-dages storbyferie i Europa, eller kro- og hotelophold med middag for 2 personer. Og der kan I altså selv vælge derude, hvilken I har lyst til at vinde. Og det eneste, I skal gøre, det er blot at skrive hotel eller storby i kommentarfeltet, og så kan I vælge, hvilken I vil vinde. Der er altså en værdi op til 1.600 kroner lige nu. Og det er også lige værd at nævne, at vi jo lige nu har en kampagne, hvor man sparer 20% på oplevelsesgaver, udvalgte oplevelsesgaver. Så igen, hvis ikke at du er den heldige vinder af en af de her 2 oplevelsesgaver, så kan du altså selv få 20%. Det er bare at gå ned i din nærmeste Elgiganten, eller gå ind på elgiganten.dk. Fedt. Nå, nu skal vi snakke lidt om nogle hvidevarer, og jeg har jo fået min gode kollega Mathias med igen, og til jer, der ikke lige var med i vores sidste live og så med der, så Mathias, du er jo homeleder ude i Glostrup. Det er. Fedt. Og du er kommet her med lidt forskelligt. Det er. Jeg har taget lidt forskelligt med. Ja. 3 forskellige vaskemaskiner. Til at starte med, så har jeg taget en Electrolux med. Det er en 8 kilos maskine med 14 omdrejninger i energiklasse A. Det, der er lidt specielt ved den her maskine, det er, at vi har lidt forskellige funktioner på den her. Blandt andet den der hedder Autosense. Autosense, det er, hvor den går ind simpelthen og måler, hvor meget tøj man putter i, sådan så den også doserer vandmængden, men også energiforbruget, efter hvor meget tøj man egentlig vasker, hvilket er sindssygt smart. Ellers så har den også et program som det herovre, der hedder Anti-allergi. Anti-allergi, det er simpelthen et program, hvor den går ind i slutningen, og så kører noget damp ind. Den funktion, damp har, det er både, at det går ind og fjerner sådan noget som folder på ens tøj, men derudover går det også ind og tager sådan noget som allergener og bakterier fjerner. Det giver en rigtig fed funktion, og også sådan noget som sengetøj og alle sådan nogle ting, hvor der godt kan være, hvor det ikke er hver dag, man skifter det. Der er det altså rigtig fornuftigt program at bruge til. Ellers til sidst, så har man også sådan noget som Time Manager.
Det vil sige, når man sætter den her maskine i gang, så er det altså ikke maskinen, der bestemmer, hvor lang tid man skal bruge, men dig. Det giver en rigtig fed funktion i forhold til, at du selv kan bestemme, hvor lang tid du bruger på tøjet skal blive færdigt. Så hvis man har lidt travlt en dag, så kan du altså bare sætte tiden ned. Hvis man vil have lidt mere ud af sin maskine, så har vi lige herovre en Samsung-maskine. Der får man 1 kilo mere, stadig i energiklasse A, men med 1600 omdrejninger. Det de 1600 omdrejninger gør, det er sådan set bare, at lige kører de her 200 ekstra omgange i minuttet, men det gør lige, at man får lidt mere tørt tøj, når man vasker. Så bruger man tørretumler, kan det også spare noget energi der. Ellers så har den her en rigtig fed vaskeevne, og det er det, der hedder EcoBubble. EcoBubble, det er simpelthen der, hvor den går ind og blander sæben med vand. Normalt så skal man jo varme sæben op for at få den aktiv og bruge enzymerne til ligesom at gøre rent i ens tøj. Den her den kan altså gøre det ved at lave det om til skum på under 1 minut. Så det vil sige, at man både kan vaske med koldt vand i den her, men man kan altså også bare gå ind og vaske med varme, hvis det er det, man har lyst til. Men man får det samme resultat ud af det, fordi de her enzymer er lynhurtigt aktive. Ellers så har man også sådan en lille spulearm heroppe i toppen på vaskemaskinen. Den spulearm den kan egentlig gå ind og gøre, at man kan lave det, der hedder en quick wash på den her, eller speed wash, som man kalder det. Og der kan man altså vaske op til 5 kilo tøj på under en time. 59 minutter kan man gøre det på. Sidst men ikke mindst, så kan man faktisk også bruge den her spulearm til ligesom at gå ind og rengøre tromlen. Det er aldrig sjovt at skulle bruge tid på det, men det klarer den altså for en. Både med sådan noget som gummibælgen her, hvor der sætter sig rigtig mange bakterier, men også rundt om karret inde i maskinen. Så der holder man altså en rigtig fin og ren maskine her. Hvis man vil have lidt ekstra i sin maskine, og lidt mere automatiseret, så har man storebroren til den her, som simpelthen heroppe i sæbeskuffen har fået autodosering. Autodosering, det er simpelthen bare, hvor man hælder sit vaskemiddel i, skyllemiddel, hvis man bruger det. Man kan selvfølgelig også selv dosere, men der går den simpelthen at dosere alt efter, hvor meget tøj man putter i. Det gør både, at den ikke bruger lige så lang tid, fordi den skal efterskylle, fordi der er for meget i, men altså også, at man får det perfekte vaskeresultat hver gang. Vil man have det bedste af det bedste, så skal vi altså herover. Der har vi Miles maskine her. Det er fra deres W1-serie. Det er en 9 kilos maskine, igen energimærke A og med 1600 omdrejninger. Den her maskine her, den har nogle rigtig fede bullet points. Første, det er blandt andet deres Twindos, og det er med det her Ultraphase 1 og Ultraphase 2. Ultraphase 1, det er et rense. Det er der enzymerne er. Der sidder 7 enzymer i, som kan gå ind og fjerne forskellige slags pletter. Og så har vi et iltblegende middel herover, som også kan fungere som en sæbebooster. Og det vil simpelthen sige, når effekten begynder at falde af det her vaskemiddel, så går den lige ind og booster det, så det virker igen. Måden man fylder det på, det er egentlig bare hernede i bunden. Og der er de fint beskrevet med 1 og 2, som ikke kommer til at sætte den forkert. Derudover så har man altså også et hurtigt program på den her. Det er det, der hedder Quick Power Wash. Der kan man tage 4 kilo med vaskeevne A på kun 49 minutter. Det giver nogle sindssygt hurtige vaske med et rigtig godt resultat. Hvis ikke man har lyst til at, eller hvis man selv har lyst til at dosere, så har man altså også muligheden for det med sæben her og skyllemiddel her. Så det giver også en mulighed for selv at dosere. Det er smart. Det er rigtig smart. Ellers på den her, så har man også sådan noget som lys inde i tromlen. Nu er den her godt nok ikke lige sat til, men når man åbner tromlen, så vil der være lys i, så man også lige kan se, hvad der foregår herinde. Men en rigtig fed maskine. Ja. Det var nogle rigtig gode vaskemaskiner, du har med her i dag. Tak fordi, at du har lyst til at komme endnu en gang og gøre os lidt klogere på vaskemaskiner. Selvfølgelig. Og nu synes jeg lige, skal have nogle priser derude. Den første vaskemaskine her, Electrolux, den står til en black deal lige nu på kun 2.222 kroner. Du sparer altså hele 3.277 kroner. Det er altså en helt vildt skarp pris. Det er Shop 21 i kommentarfeltet, og så kan det her altså blive din vaskemaskine. Så var der den næste her, Samsung vaskemaskine, og den har vi altså på black deal lige nu til kun 3.333 kroner. Her sparer du altså hele 4.666 kroner. Det er altså virkelig også en skarp pris. Det er Shop 22, og så er der Shop 23-modellen, som du også, eller Shop 23-koden, som du også kan se heroppe på den anden Samsung vaskemaskine. Og til sidst så var det den her Miele vaskemaskine, og den koster altså lige nu 9.999 kroner, og der sparer du altså hele 14.999 kroner. Også en sindssygt skarp pris. Det er Shop 24 i kommentarfeltet, og så kan det blive din. Og
Nu bevæger vi os lige over i køkkenet herovre, og husk på, at I jo stadig kan være med i vores konkurrence om 65-tommer TCL-TV. Det er blot, at I skal besvare spørgsmålet med, hvor mange Black Deals har vi i Elgiganten? Er det 350, er det 700, eller er det plus 2000? Skriv det i kommentarfeltet her, så kan I altså stadig være med. Og så husk, når I skal lave jeres køb, at I jo selvfølgelig kan vælge klik og hent, og så får I altså en sms, når jeres produkt er klar til at ud i varehusene. Og derudover skal vi også lige huske, at de her priser kan altså købes hele ugen, indtil de er udsolgt. Så, men hvis I vil gerne vil nå at have dem, så er det altså bare med at slå til. Og, Velkommen tilbage. Jamen tak. Hvad har I gang i her? Jamen altså for det første, så er kyllingen været færdig. Skal vi ikke tage det ud, Kasper? Jo, lad os gøre det. Lad os gøre det. Og det kan jeg godt afsløre, det ser sindssygt lækkert ud. Må kameraet lige se det? Selvfølgelig. Vær snartig. Prøv at se nogle sprøde fritter og en virkelig lækker kylling. Men det er faktisk ikke det, vi skal snakke så meget om lige nu. Vi skal nemlig snakke om det her, som jeg har her. Det er en virkelig lækker induktionskogeplade med indbygget sug. Lige præcis. Og nu siger du sådan indbygget sug, ikke også? Ja. Ja, det var mig, der sagde det. Det var ikke dig, der sagde det. Virker det? Selvfølgelig virker det. Det virker. Jeg kan lige prøve at demonstrere her. Vi er ved at lave nogle gyozaer. Jeg tænder lige for vores Power Move-funktion her, som tænder op for dem her. Jeg har lige forstegt dem en lille smule, så vi kunne være med her, men lige om et øjeblik, så er de varme, og så kan I se, hvordan at, dampen forsvinder herned. Ja. Kan man sige. Udover det, så hernede, der har vi fedtfilterne. Super nemt at komme til. Der er, recirkulationsfilter her i, kulfilter, som tager sig af duft og så videre, så det er perfekt. Og så derudover, så den her model har jo så sådan en automatisk funktion. Jeg ved ikke, om du hørte, da jeg tændte, at så... Den starter selv? Den starter selv, og den regulerer også selv. Okay. Så når der er meget damp, så skruer den op. Hvis du står og steger meget, der kommer meget stege, meget dufte også, det reagerer den også på. Okay. Så du skal selv faktisk egentlig ikke betjene M-hætten overhovedet. Det er super smart. Super smart. Og hvilke andre sådan, tips og tricks og muligheder er der ellers med den her kogeplade? Altså, den har sindssygt mange muligheder. Ja. Det er jo en flex-induktion, så den har egentlig 8 induktionspoler. Den har 4 i hver side. De er aflange sådan her, så de opererer som 2 og 2. Men man kan faktisk også slå den sammen som en stor en, hvis man har en sådan stor grillpande. Ja. Eller som vi gør her, hvor her der står den på niveau 9. Ja. Jeg tilsætter lige lidt vand bagefter, men når jeg flytter den op hertil, så skruer den selv ned på niveau 5. Ja. Hvor den sådan ting kan stå og koge ind. Det kan være, at man laver en bolognese for eksempel. Ja. Så vil du bruge en A hernede på 9. Lad det stå og koge ind her på 5, og så holder den så lun heroppe på 1,5. Det er jo super smart, så du skal bare rykke panden, og så justerer den selv temperaturen. Så justerer den selv temperaturen. Så der er sindssygt mange funktioner i det. Virkelig smart. Skal vi lige se en gang, skal vi se, om det virker, det sug der? Okay, det virker. Det virker. Vi kan lige prøve at give en lille smule vand, og de skal nemlig lige dampes også lidt. Og jeg ved ikke om... og det er... Ikke på, det er virkelig smart, og det er heller ikke på det højeste niveau. Nej. Så jeg synes, det er virkelig, virkelig effektivt, og det man også slipper for, det er, at alt dampen ligesom skal op her i det her niveau. Ja, det bliver holdt hernede, og du kan have køkken med åben planløsning og så videre. Virkelig, virkelig smart. Og hvordan fungerer det så, hvis man skal have indbygget den her, installeret den her? Det er faktisk super nemt. Den kan installeres mere eller mindre alle steder, kan man sige. Ja. Selve den her passer ned i et 60 cm skab. Okay. Og så kan den sættes til aftræk eller recirkulation, hvad man har lyst til. Men det skal man snakke med sin epoxsælger om. Virkelig, virkelig smart. Så altså en kogeplade fyldt med fede funktioner. Og du kan altså få den til en Black Deal i aften til kun 16.999. Og så sparer du altså 13.000 kroner. Det er fuldstændig vanvittigt. Så hvis du skal have fingrene i en ny induktionskogeplade, så er det her altså et virkelig, virkelig godt bud. Du skal skrive shop 25 nede i kommentarfeltet. Ja. Skal vi smage lidt på sagerne? Skal vi smage lidt? Jeg kommer jo nu, ikke? Fordi... Nå, det er derfor, du er her. Okay. Det var et dejligt tidspunkt at komme på, ikke? Altså, det dufter jo rigtig, rigtig godt, det her. Altså, prøv lige at se de her lækre mysliboller. Det må man sige. Der skal jo masser af smør. Sådan en bandit her, ikke? Altså, de er så sindssygt gode. Vil du smage her? Godt med sådan en tandsmør. Ja, tak. Vil du smage, Kasper? Ja, lad mig da prøve. Og stadig lune. Stadig lune. Ja. Og man kan jo sagtens... jeg plejer bare at fryse dem her ned. Og så tager jeg en op, når jeg skal bruge den, og så smider jeg den bare lige i ovnen i 5-10 minutter, så har man nærmest en friskbagt bolle. Og hvis man så ovenikøbet har damp i sin ovn, så er der altså fuld plade, og så får man altså nærmest en friskbagt bolle, selvom den har været på frys. Så jeg tror, jeg skal smage en pommes frites. Gør det. Der er lidt ketchup, hvis du har lyst. Bare lad være med at dobbeltdøbe, så skal det nok gå. Ej, hvor lækkert. Sådan. Nå, det var så fedt, at du var med. Nu sætter lige min bolle her. Det kommer jeg tilbage til senere.
Så fedt, du var med os i aften. Mega fedt at have dig med. Ja. Håber, I har fået nogle gode tips og tricks derude. Der er altså virkelig mange fede funktioner i alle de her ovne og kogepladen her, ikke? Det er der nemlig. Og Rasmus, nu synes jeg, at vi skal hen og trække en vinder af oplevelsesgavekortet fra Go Dream. Det bliver spændende. Det gør det nemlig. Og lige inden jeg kom hen til jer, så fik jeg altså stukket det her papir i hånden, og jeg synes altså, at Får jeg æren igen? du skal få æren af denne. Ja, hvem har vundet? Hvor er det spændende. Ja. Er det, okay, jeg kan lige sige, er det et storbysophold, eller er det et hotelophold? Jeg kan afsløre, at det er Storby. Okay. Så alle jer, der har valgt hotel eller kro, Ja. sorry, I må prøve igen næste gang. Og den heldige vinder er... Ja. Den heldige vinder er Dennis Botman Viberg. Kæmpe stort tillykke, Dennis. Kæmpe stort tillykke. Og igen, husk på, at hvis det ikke var jer derude, der vandt, så er der jo stadig muligheden for at spare 20% på udvalgte oplevelsesgaver. Og det er altså bare at gå ned i jeres nærmeste varehus, eller gå ind på elgiganten.dk, så kan I altså også få nogle fede oplevelsesgaver. Lige præcis. Lige præcis. Og nu er vi jo ved at være nået til vejs ende. Er vi allerede ved at være der, Ja. fordi det er gået virkelig hurtigt? Det er gået meget hurtigt. Det er så hyggeligt. Men hvis I lige bliver hængende lidt endnu, inden vi trækker vinderen af hovedkonkurrencen TCL 65-tommer TV, så håber jeg bare, at I har nyt at se med derude, og at I har fået en masse gode tips og tricks, både i køkkenet, men også lært noget mere om computer, tv, hvidevarer, støvsuger. Så håber jeg da også, at nogle af jer har fået fat i de her super skarpe live deals. Yes. Og så kan I jo huske på, at Black Deals-priserne kan altså købes hele ugen, indtil de er udsolgt. Så det er altså bare med at komme afsted. Lige præcis. Og ellers, hvis I har nogle ønsker til vores kommende lives, så er det altså endelig bare at skrive dem her i kommentarfeltet. Så kan det altså være, at vi tager din idé op til næste live. Lige præcis. Og husk, at I med fordel kan vælge klik og hent, når I har bestilt jeres varer, fordi så kan I kvitterfrit hente dem i jeres lokale Elgiganten butik. Lige præcis. Og alle de her tilbud, som der er blevet præsenteret i aften, de bliver genopfrisket lige om lidt, når vi afslutter liven, så kommer de frem på skærmen. Og I kan også skrive alle tilbud ned i kommentarfeltet, så bliver de også tilsendt til jer. Og når I kommer derind, så kan I faktisk også få opskriften på de her virkelig, virkelig lækre mysliboller. Så det vil jeg virkelig opfordre jer til at lave her i weekenden. Lige præcis. Og så er der jo ikke andet for, end at nu skal vi altså have trukket en vinder af vores hovedkonkurrence. Så spændende. TCL 65-tommer Mini LED Smart TV. Jeg får en seddel her. Ja, og vi laver lige en trommevirvel her. Nu skal vi faktisk have en trommevirvel. Hvis I ikke laver det så højt, at vi kan høre det herinde i butikken. Smid lige drum-emoji ned i kommentarfeltet. Ja, ja, lige præcis. Og vinderen er Gitte Rosendal Frederiksen. Kæmpe stort tillykke. Okay, der er konfetti. Kæmpe stort tillykke. Og hvis det selvfølgelig ikke var dig derude, der vandt den her, så kan I altså stadig købe den til en black deal på kun 8.499 kroner. Men tillykke til dig, Gitte. Og husk lige at skrive Elgiganten en besked, så finder vi ud af det hele. Lige præcis. Og så er der jo ikke andet for end at sige tusind tak for i aften. Tusind tak for i aften, og tak for til alle de fede gæster, vi har haft med. Ja, lad os lige få jer med herinde i studiet. Det har været så fedt, at I vil dele ud af jeres viden og kompetencer. Og så er det jo noget med, at vi har en ny live i næste måned. I december. Der kommer en masse fede julegave-idéer, og jeg ved ikke hvad. Og vi skal selvfølgelig også lave noget julemad. Ja, selvfølgelig skal vi da det. Ja. Så er der ikke andet for end at sige tusind tak for i aften. Tak fordi I så med. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej.